Hey guys, og velkommen til den her video. I dag der er det onsdag den 9. marts 2022, og i dag der skal jeg simpelthen på optagelser. Jeg skal nemlig være med i en tv-serie, der hedder En for holdet, og det er sæson 3, de kører lige nu. Den kan ses på DR Ultra, de to første sæsoner i hvert fald. Giv den et kig. Jeg er faktisk også hurtigt med i sæson 2. Hej. Hvor kender du Chris fra? Så det er også ret grineren. Jeg lavede også en anden vlog tilbage i september, hvor jeg var ude på optagelser til sæson 2. Så den kan I også hoppe ind og tjekke ud, hvis I kan lide mere af sådan noget her. Men i hvert fald, klokken den er lidt over 9, og jeg har lige fået sådan gjort mig klar, stået op, spist noget morgenmad, lavet mit hår, som det skulle laves, og jeg lige taget noget tøj på. Jeg har også pakket en lille taske med sådan ekstra outfits, jeg skal have med. I hvert fald, jeg skal lige have børstet mine tænder, og så skal jeg lige have pakket de sidste ting, og så skal jeg faktisk bare ud af døren. Så jeg håber, I nyder den her vlog, og synes, det er sjovt at følge med på sådan en her dag, hvor at jeg skal ud på nogle optagelser. Lad os komme i gang. Så jeg sidder lige ved Nørrebro station og venter på Wisam. Han kommer lige og henter mig i hans nye røde dyt. Men de er lidt forsinket, for han skulle også lige hente en masse andre på vejen. Så jeg sidder bare lige her. Jeg tror faktisk, de er ret forsinket. Så jeg tror, jeg skal sidde her i over 20 minutter. But yes, I kan lige se min udsigt. Stationen er der. Ta-ta! Hej og velkommen til VIP-sektionen, hvor man skifter tøj, inden man skal møde op på set. Og vi har Anne-Sophie, som står for kostyme. Kom med i en forhold til vloggen nummer 2. Klokken lige nu, den er 9:15, og vi er kommet frem på location. Og vi har nogle medspillere. Vi har yeah. Maurice, a.k.a. Jeg er kommentator i dag. Jeg skal være sammen med Louise deroppe og kommentere lidt på lodtrækningen der. Er det ikke sagt, at du kommer til at med? Jeg er lodtrækker i dag. Må jeg godt sige alt? Ja, bare sige. Jeg er lodtrækker i dag, så jeg har lige skiftet outfit her. Og nu tager jeg over. Og så har vi, I kender ham sikkert, Lior. Dior. En spændingsleder er ham, der går med det her klaptræ hele tiden og klapper folk i ansigtet. Hvad står der på den? Der står 162 første gang. Og der står en forholdet sæson hvad? En forholdet sæson 3. Og Zack derovre, han spiller kommentator med ham der til Jeg må ikke sige så meget. Det der, det skulle lige blive bag, når den... Yeah. Men ja, det bliver godt det her. Den er helt god mig, Chris. Vi er rigtig gode venner. Free Palestine. Lad os gå ud og lave en lille rundtur. Kom, der er du god til at lave rundtur. Jeg tror, jeg skal vente her. Drengene ikke. Må jeg ikke prøve at lave vlog? Hvordan gør man? Gør sådan her. Hvilken kamera skal man kigge ind i? Oh shit! Hey guys, welcome back to this vlog. Today we at the... Hvordan har du det, Marie? Jeg har det godt. Hvad skal du være i dag? Jeg skal være kompetitor. Jess har bolden og spiller den over til AK og Goli. Ja! Han dribler, hun venter. Ja, det kan vi lige. Men ja, vi ses. Tune in. Nu vil Chris lige lave rundtur. Som i sæson 2, så laver vi en lille tur rundt om, hvem der er hvem på set. Så følg med. Det er den nye rolle. Vi må ikke sige så meget om, hvem han er og hvad han laver. Det er YouTube. Hej YouTube. Hun laver YouTube. Nå, okay. Og heroppe har vi Christian. Hvad skal jeg gøre? Bare sige hej. Christian er instruktør. Jeg hedder Lior, jeg er indspillingsleder. Det er mig, der sørger for, at... I dag er der mange statister, fordi vi filmer nogle scener, hvor der er noget løgtrækning. Men det må jeg ikke sige for meget. Spillere, All-Stars og Street World og løgtrækker og kommentatorer. Og velkommen til vores statister og vores publikum. Klar, jeg skal... Kino, du selv? Hvad? Nu er folk kommet i kostume. Zack er kommet i kostume blandt andet. Let's go, far. Og vi filmer lige nu første scene. Har du fået kamera? Nej, men det er Lyses vlog. Ja, Louise. Nana siger, at det starter nu, og I starter galt. Fedt, vi nåede hertil. Så siger Louise op på scenen. Vi ser hende ikke lige nu, men hun står deroppe og siger det. Der reagerer ligesom på det. Det siger AK. Jeg er blevet vlogger for en dag. Hvorfor har jeg aldrig øvet jeres replikker? Wallah, ingen har øvet. Okay, vi kommer videre. Du har heller ikke. Det er kun Wisam, der øver. Okay, Nana øver også. Nana øver også. Ali gør ikke. Nej, han gør ikke. Ved du, hvorfor folk tror, jeg øver? Fordi jeg kommer så freestyler. Jamen, det er fordi, du skal spille dig selv, jo. Det er jo ikke fair, jo. For eksempel, Nora, han skal spille en, der er Victor. Det er jo slet ikke fair. Hun er adaptiv, når de har givet mig, mand.
Og så har med, og så har med, de tror han er sort, den er dollar. Du skal ikke lave rav i den nu. Det gør jeg heller ikke, jeg vlogger. Det er min tur. Så har vi Arian, der var med i sæson 2. Han havde en lige så... Jeg læser jura, jeg er lige glad, hvad du siger. Jeg gjorde i sæson 3, jeg læser jura, vi ved. Hej. Hvad vil du fortælle folk om sæson 3? Jeg kan fortælle dem, at de skal glæde sig rigtig meget. Ja. Jeg vil gerne takke Louise for at være med i dag. Hvad vil du sige i dag? Jeg glæder mig. Ja, du har glædet dig? Jeg glæder mig. Ja. Hvad har du glædet dig til? Jeg har glædet mig til Chris' udvikling. Nu skal vi slukke igen, fordi vi skal tage op til. Vi starter en optagelse. Okay. Vi har lige filmet de første scener, og nu er vi klar til at spise frokost, og jeg står med min manager Adrian. Yes, hvad så? Får lige en tur i vores frokost lounge. Altså, jeg er ikke så glad for falafel, det ved du også, Mille. Nu er der luksusfrokost, og jeg har taget en sandwich og en apple juice. Ej, han er sprøjtet. Hvad får du? Hun er ligesom de der til bryllupper, kameramænd, der filmer, mens man spiser. Ja, så. Spise ro. Nej, kom nu. Hvad har du spurgt for dig? Hvad siger Kasper Drang, det der? Den er god, men 64 kroner? Nej. Der er ikke rigtig kredset om... Hvad var det, du kaldte brødet? Arabisk brød. Frobes arabe. Hvad? Stærk. Frobes arabe. Åh, brugsom. Frobes arabe. Everybody go low, go low, go low. Vi har lige spist frokost. Louise skal lige på toilettet sammen med Emma. Emma, vil du ikke lige sige hej til kameraet? Toilet. Woo! Look, kom! Må man gerne filme under... Nej, Louise! Hvad var det, Jon? Zeknak og jeg, vi skal op på scenen om lidt, fordi vi skal være lodtrækkere. Vi har den fede rolle, og de har givet mig den her skjorte, fine skjorte på. Og så har jeg også fået en lille kæde på, og jeg går normalt ikke med. Ja. Ærligt ikke, jeg synes, den er stilet. Ikke lyve for mig. Nej, jeg lyver ikke. Hvem er dig? Hvad skal du? Kan du ikke fortælle, hvad du skal? Vil du gerne være med? Hvad er det til? En vlog, Louise, YouTube. Hun laver en vlog af det, der sker i dag. Vil du gerne være med? Hej. Bare sig hej. Hej med jer også. I kommer lige med i Louises vlog. Ah. Det er den nye rolle i sæson 3. Okay, nu skal vi over til der, hvor vi filmer. Vi filmer ind i den her røde hat i dag. Se, vi har lige spist frokost. Der har været nogle falafel. Og man siger på arabisk falafel. Og jeg ved ikke, jeg kan sige hummus. Hvordan siger man hummus? Hummus. Hummus, præcis. Hvorfor synger de første sang derinde? Åh, det er aller første. Det er fordi en af vores ledere, han har fødselsdag i dag. Tillykke. Wow. Hvad har du fået i fødselsdagsgave? Jeg har fået en biograftur for en. For en? Og en sodavand og popcorn. Kan du ikke tage et date med, jo? Ja, jeg skal have en med dig, jo. Ja, ja. Og det er Gabriella. Hej. Vores nye produktionsleder. Du kan sige, hej til hej, Naja. Skud til Naja, som er Gabriellas datter. Og nu er det tid til, at Louise skal optage nu. Og vi skal filme, hvor Louise er i fokus. Kan jeg komme med? Nej, jeg kommer med. Nu følger vi lige med Louise. Det er AK, skorstræk Nana. Jeg kommer tilbage lige om lidt. Som sagt, så er det AK lige her. Og det her, ikke? Det er slet ikke en rigtig en. Det er en falsk en. Så har vi Frank her. Hej. Og så går vi videre. Jeg har heller ikke huller i ørerne. Så hvis I vil vide det, så er det her også fake. Så har vi nogle statister lige her. Nu skal I møde Allah Hadoudi. Sig hej. Hej. Godt og godt. Godt og godt. Yes. Men hvorfor er det, den ikke er skarp på mig, den her? Hvordan stiller man skarp? Fokus. Det her, det er Mambo. Det er Maurice. Og Maurice, som har brækket arm. Desværre. Så har vi Miguel, vores kameramand. Så har vi Ali her. Og jeg blev hurtig. Han har vildt flotte krøller. Så har vi Lior her. Han har også virkelig flot hår. De kan ikke se det. Oh shit. Dem der ved det, de ved det. Wow. Så går vi videre. Så har vi instruktøren, som er her. Nå, man kan ikke se, om der bliver slukket lys. Men det er Christian. Har du nogen kommentarer? Hvem øver sine replikker bedst? Det gør jeg. Jeg fiskede jo lige efter noget andet der, må jeg sige. Men det er okay. Det her, det er Gustav, som spiller i serien. Eller så biber i det lige. Ja, jeg spiller et eller andet. Det er mig. Det er ham. Jeg har en rolle. Det har han i hvert fald. I serien. Og mere tror jeg ikke, vi må sige. Nej. Nej, men I skal glæde jer. Hvor er Louise henne? Louise, jeg har filmet en masse nu. Lækkert. Jeg håber, du kan bruge det. Det kan jeg godt. Jeg ved ikke, om den var i UFO. Nej, så nu tager jeg over. Jeg ved ikke, om hun har vist det, men det er scenen. Og det er dollar. Det er scenen. Dollar og jazz. Vi bliver smidt ned om to sekunder. Det er scenen, vi smidt ned nu. Ja. Og så er der tilskuerne her. Så er det mig, der går ned nu. Og her klæder vi om. Det er vores lille omklædningsrum, vi har. Og vores elskede kostume. Min trøje sidder faktisk ikke rigtigt. Ej, så bliver hun glad. Ligner lort. Åh, siger du, jeg ligner lort? Nej, det ser godt. Nå, i lige måde. Med lige måde. Og så nu skal vi til at gå i gang. Vi har Maurice. Jeg har sagt Maurice mange gange. Så har vi lydfokus. Så har vi Louise, der er i gang med at blive mic'et op. Jeg er lige i gang med at få mic'et. Med vores elskede Gustav herovre. August. August. Ah. Ja, vi har lavet sjovt. Det var en joke, August. August, det var en joke. Ej, det var en joke.
Louise skal til at gå op på scenen. Skal til at være med. Lyd kører. Ja, skal vi lige tage en... Lyd kører. Værsgo. Vent til at sige værsgo. Apparat. Lyd kører. Værsgo. Velkommen til den her dag, hvor vi skal have trukket grupperne til DM. Ja, men undskyld, jeg afbryder der, men jeg skal på nu. Så har vi overstarslet. Lyd på ryggen. Det er kun Louise, der må have sådan noget på. Jeg må ikke have sådan noget på. Nå, har du ikke lyd på? Nej, det har jeg ikke lyd på. Må jeg se? Der er rigtig dårligt lys herinde. Jamen, der er virkelig dårligt lys. Vi laver vores eget lys. Kig her, kig her. Åh, sindssygt. Ja, okay. Hej alle sammen. Følg mig på Instagram. Mit Instagram kommer til at stå lige her. Det er Emma. Emma, vores søde kaster. Hallo. Og det er Cornelia, vores endnu sødere. Hvad siger du? Nej, ups. Jeg trækker det tilbage. Jeg sagde bare, at de to sødeste piger på hele set. Emma er den sødeste. Sådan er reglerne, Cornelia. Film nummer 7. Maurice, det er gratis promovering. Lad være brok dig. Okay, nu skal Louise stille sig op på scenen. Nu skal Louise og Zack op på scenen. Så på den måde de filmer det. Vi har lige filmet vores del, når vi kommer ind. Og nu skal de filme, når Zack og Louise skal lave deres introduktion til DM Street World. Det er vores lyd, og der er ret mange mennesker, der laver alt muligt hele tiden. Det er vores lysmand, det er Nana, og det er Emil, vores kameramand. Hvis jeg laver bottenflip nu, så skal I gå ned og like. 3, 2, 1. Og det er vores fokusmand, Arla. Yes, my love. Og det er altså ikke, de er klar til at gå op på scenen. Ja, ja, velkommen til, velkommen til, velkommen til. Jeg føler, at vi står og skælder på ATX. Jeg står på ATX. I Danmark er jeg fri, der har jeg hjem. Free Palestine. Her har vi så lidt snacks og sådan noget til folk. Her har vi Wisam, Noah Kofi, tidligere verdensmester i street football. Så har vi... hvad fuck sker der her? Hvad laver du? Der kommer vi gang, så klapper vi alle sammen igen. 169 første gang. Op, uge, klap. Og værsgo publikum, snak, larm, god stemning, hygge. Det har vi FC Street World. Som I kan se, så er folk meget koncentreret på set mellem mellem takesene. Ja, ja, vi, ja, ja, vi. Næst sidste hold. Ej. River Plate Runners. River Plate Runners. Silkeborg Patriots. Tag lige det igen, og så kommer der lige noget lys bagpå, og så klapper vi. Og værsgo til det, Louise. Silkeborg Patriots. Og det hedder Patriots. Patriots, okay. Ja. Og tag lige igen. Silkeborg Patriots. Bare tag ind og lad som om du åbner den. Så har vi Wisam her. Hvad laver du, Wisam? Hvordan gjorde det? Det var godt, var. Det var fint, ikke? Ja. Hvad synes du første optagelse, Zach? Hvordan gik det? Jamen, hvordan gik det? Der har vi lodtrækkerne. Jeg synes, det gik meget godt, at du ved, vi bare freestylede. Det var ikke, fordi vi fik briefet det der. Men det var sgu da ganske udmærket i forhold til, at jeg ikke fik det briefet. Sådan er det, når man er på set. Der er meget ventetid. Så filmer man alle scener fra forskellige vinkler. Ja. Man filmer det derfra. Og så gør man det mange gange igen og igen. Og fra forskellige vinkler. Okay, gør det igen. Vi starter en optagelse. 171 angang. Så er det lige om lidt, at lodtrækning til DM Street Football går i gang. Fire gruppe. Så er det 16 år. Kom igen. Tak, Lars. Det var tæt på. Værsgo. Så lad os se, hvordan det går. Vi kører fortsat. Det er vores, vores lysmand. Så er det lige om lidt, at lodtrækningen til DM i street football går i gang. Det er bare sådan, det fortsætter hele dagen. Det skal jeg godt væk. Sofie, jeg skal gøre mig klart. Du er meget smuk. Hvad? Du er meget smuk. Nå, tak. Enig.
Det er fordi, hun siger, at jeg skal løsne mit hår lidt mere, men det er jo en sleek bun. Hvad er det? Hvem sagde, du skulle løsne dit hår? Er det sleek bun? En snibbold? Snibbold. Hulene er snibbold. Jeg vil tage det som en kompliment, at blive kaldt snibbold. Be continue. Okay, vi er klar til at gøre det igen. Du snakker så meget, Anne-Sophie, og du tror bare, du ved alt. Gå med dig. Ej, jeg lader bare sjov, Anne-Sophie. Du er god nok til dit arbejde. Fucking godt til det her. Jeg slår på alt, du kan nå med. Lad os se, hvordan det skal lykkes. Alle elsker en rigtig god underdog-historie. Hvad laver Arian? Der skal også laves lektier, selvom man er på arbejde. Jeg blærer mig lige med det, men min ven læser jura. Han har ret travlt med at lave lektier. Så er der en respekt for det. Nu skal vi ikke forstyrre ham. Og der sidder kun ikke, hun lader sig, hun arbejder, men hun sidder bare på Facebook. Så jeg poster Instagram spil. Boste. Hej Snibbold. Er det dig der er lodtrækkeren til DM i håndbold? Street fodbold. Nu er det, hvor de filmer helt tæt. Hey, velkommen til. Nu skal vi have trukket grupperne til DM i street fodbold. For masser af energi. Optagelse. Ja. Hey, velkommen til. Og gruppe 17, 177 første gang. Klap. Og det er vigtigt, at alle er stille nu. Så bare gå ned og se den igen. Og så stop med lyskivet, Ulrik. Og værsgo. Ja tak. Skide godt. Og der var en lille boom. Meget bedre. Også dig, Louise. Nyd af klausen og sådan noget, ikke? Værsgo. Igen. Og værsgo. Hey. Woo. Tag den lige fra toppen igen. Det var meget bedre, men I kan godt gøre det endnu bedre. Og værsgo. Hey, velkommen til. Nu skal vi have trukket grupperne til DM i street fodbold. Skide godt. De 16 bedste hold i Danmark er fundet, og nu trækker vi puljerne. Rigtig godt. Og begynd at trække. Værsgo. Jeg vil gerne have en god ud foran, og der er ikke funktionerne går ud. Det er sådan, det foregår. River Plate Randers. Og man bliver bare ved med at tage det om og om og om og om, og om igen. Det fortsætter bare. Nu tror jeg bare, at vi lader dem arbejde, og så bliver det en 5 timers lang video. Ja, kom, vi er klar. Lad os prøve at gøre det. Det er ikke det samme niveau, som vi også. Ja, du har lidt mange læst på det. Nu er klokken blevet 4:30, og vi er færdige for i dag. Vi er under buen, så kom, husk at spille fodbold, vi har en masse. Så nu skal vi faktisk bare hjem igen. Og Wissam, han har fået en ny bil, mashallah. Hvem kender de dig? Sagde de bare ind for holdet. Jo, så vi er endelig færdige, mand. Det gik meget godt, hvad synes du? Jeg synes, det gik virkelig godt. Hvad med dig, Marie? Det gik rigtig godt. Det gik rigtig godt. Det var godt. Det var virkelig godt. Welcome to this YouTube channel. Det gør godt, Eskild. Tak for det. Så det er faktisk lige nogle dage efter nu. Jeg fik ikke lige afsluttet vloggen. Men det var en mega hyggelig dag. Og det er altid fedt at være ude på sættet. Og altid fedt at være sammen med en for holdet, teamet og skuespillerne. Søde mennesker. Sjove mennesker. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentaren og skriv sæson 3. Så ved jeg for det første, at du har set hele vejen hertil. Og så vil jeg gerne lige takke dig med et lille heart react fra min side af. Så jeg vil selvfølgelig like din kommentar. Og det vil bare gøre mig super glad. Husk at like den her video, hvis I vil se flere vlogs. Og så husk, at I kan se en for holdet sæson 1 og 2 lige nu inde på DRT. Inden under Ultra, så kan det også være, at I spotter mig i sæson 2 til Pool Party, for der er nemlig også med. Men i sæson 3, der har jeg altså en reel rolle, og det var bare sindssygt nice at være med. Så jeg håber virkelig meget, at I kunne lide den her video, og så ses vi selvfølgelig i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!